det er en helt anderledes måde at opleve et, skal vi kalde det, et foredrag på, at man også har de her sange. Det er meget, meget dejligt at synge fællessang. De sange, som jeg valgte, var fra højskolesangbogen, fordi det er jo virkelig sådan den danske DNA på en eller anden måde. Det vi er, det vi kommer fra, noget med nogle bøgetræer, noget med noget vand og noget med et modersmål og noget med nu falmer skoven. Mit foredrag hedder Stram op og nap en morfar, fordi det er for mig det, livet handler om. Det er en dans mellem de to begreber. Stram op, det kan man jo sige, det er at tage ansvar og gøre sig umage. Og nap en morfar, det er at hvile sig, slappe af, inspiration. Alt det rare, alt frugten fra at stramme op, det er nap en morfar. Så vores liv er sådan en dans mellem de to begreber, efter min mening. Jeg synes, hun er meget livlig, meget ægte, meget sød, dejlig at høre på. Sjov, spændende. Man kommer altså med en eller anden forventning til den person, man skal ind og høre. Og man har et billede af personen, og man får et helt andet billede. Man går herfra med et totalt anderledes billede af personen. Et mere nok helskabt billede af personen. Det at synge er faktisk ikke særlig hip mere. Det er måske noget, du gør i kirken en gang imellem til en barnedåb eller et bryllup. Der kender du måske ikke sangene. Men herinde, der har du den der nærhed, den der intimitet med Mogens, der spiller på flyglet. Vi rejser os op, når det er fædrelandssange, og jamen, man føler sig bare godt tilpas, og man får en energi af det, synes jeg virkelig. Jeg synes, det er en meget, meget dejlig, dejlig oplevelse. Det er et meget, meget vidunderligt rum, I har her. Det er et meget intimt rum, og samtidig har det en transparence. Det vil sige, at man føler sig ikke trængt op i en krog. Det er ikke en gymnastiksal, har lugter ikke mærkeligt, har meget, meget elegant, har meget luftigt, og så er man tæt på publikum. Det synes jeg er meget, meget rart. Det kan jeg rigtig godt lide. Det har en intimitet og en skønhed. Det er jo altid skønt. De damer her, der er pusset fra os.